Hej og velkommen til BogTube. Hvad vil du egentlig gøre, hvis din skole blev angrebet af en zombie her? Altså jeg ved det godt, for jeg har læst det hele her i den store zombiebog. Det er den ultimative guide til at overleve et hvert zombieangreb. Og i den her bog kan du altså læse om, hvilke forskellige zombier der findes, og også hvilke tips og tricks og hvilke våben du skal bruge for at klare zombierne. Du kan også tage nogle forskellige test, for eksempel testen om, hvor længe du egentlig kan overleve sådan et zombieangreb, og den anden test, der hedder, er der egentlig en af dine klassekammerater, der i virkeligheden er en zombie. Det hele det kan du altså læse i denne her bog, der er fyldt med klamme, men også rigtig flotte, rigtig flotte illustrationer. Og øh, du kan også læse om zombier igennem historien, zombier i tv-serier og i spil og hvis du vil være fuldstændig sikker på at overleve halloween så kan jeg da kun anbefale dig at anskaffe den her bog den store zombiebog rigtig god læselyst